Så kører vi. Så kører vi. Jamen, jeg håber, I har det rigtig godt i England og arbejder rigtig hårdt. Det gør vi herovre. Nu har vi brugt flere timer på at stille an, sådan I kan se, hvordan vi arbejder her, mens I så er til konference. Så, Kai, nu må vi se, hvad der sker. Torben har kaldt lægevagten, og vi begynder. Robotkasten gør det igen. Der er ingen, der kan se, det bare var automatisk. Han ser blevet mere og mere rød i hovedet. Han er stærk. Den er lidt mere stærk, end den, han havde sidste gang. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg blev en kuberresistent. Men Kai, igen. Lige nu, der virker det til, at du skal ud og finde en... en anden grøntsag end den her lille tomat. Ja, var det de afsluttede bemærkninger? Men det kan være, det kan jo være, der kommer en efterreaktion. Ja, det godt i England. fordi det, Kai vil sige, det begynder først at virke nu her. Ja. Så han skal lige have et minut mere. Men det får han. Han får et minut. Hvad? Det er for varmt. Det var varmere på Cuba. Var det? Jeg tror, det er også varmt. Jeg er ikke spidt chili. Ja, i hvert fald. Så er det jo sket en trafikulykke hernede. Jeg så godt. Ja, det er noget af en omgang. Hvorhenne? Lige hernede. Lige hernede, jeg her. For inden af bygningen. Ja, politi lige var. Og Carsten, du ser stadigvæk bare som i form. Ah, men altså, jeg kan godt mærke, at der... Der var en anelse af en trækning i kinden. Der er lidt i kinden. Ja. Hvor er det stærk, er det i munden? Det er i munden, det er ja. Jeg kan ikke mærke noget i maven. Mm. Men det er også efter, at jeg har været på Cuba, så... Han siger sådan en kubansk robotagent, der sådan bare rejser rundt af. Så er det overjusteret, for han er på Cuba og pillet data ud af. Jamen, var det andet på siden, var han bare... Nogen sagde, at brandbilen var her også. Brandbilen var her, ja. Brandbilen? Ja. Så må du svede lidt nu, men det gør vi alle sammen. Altså. Det er jo mest fordi, det er varmt her i Danmark. Ja, ja. Ja. Det er også, altså det kan godt... Den bliver... Hvad er det, han siger ham der? Chili, hvad hedder Chili Kai. Chili Kai, ja. Men altså... Nej. Ja, det er jo ikke sådan, nej, at hvad? Vi skal... Nej. Det var en fiasko. Det var en fiasko. Det var en succes afhængig af... Dokumenterer du? Fiasko. Jeg dokumenterer. Fiasko, nej. Ej, det kan godt være, at man skal vente med en brik. Så klog er jeg alligevel. Er du med mælk? Det kan man godt drikke. Dæmper det ikke lidt, eller? Ja. Men ikke mælk. Men altså... Nu bliver det altså en kedelig video efter hun. Så... Igen, Kai, I har mange flere oplevelser over i England, så i morgen, når vi står op, regner vi med at få en video, der er liv i. Ja. En fra Soho.